Når design er rigtig godt for mig, så er det, når funktion, udtryk og prisen kan harmonere fuldstændigt. Der er ikke brugt et overflødigt gram af noget som helst steder. Det er jo udtrykket og funktionaliteten, der er vigtigt. Men det er også det, som danske designer egentlig drejer sig om. Det er jo meget det funktionelle, den funktionalisme, som opstod med Kåre Klints Møbelskole i 1934, hvor alle de der ting, han har præget også med i Danmark inden for vores designverden. Og den er jo bredt ud over hele verden, altså de samme parametre. De arbejder efter i Tyskland, Italien og Frankrig, USA, mange med de forskellige landes islet, så skaber det noget forskelligt. Men funktionalisme, det er jo i virkeligheden inden for møbel. Det er virkelig noget, der stammer her fra Danmark. Og det er jeg jo en stor del af, fordi jeg har opdraget den tradition. Jeg har gået i skole, hvor vi læste den tradition. Jeg har boet i hjem, hvor vi har levet efter den tradition. Sådan overordnet set, så præger de jo i virkeligheden min designproces rigtig, rigtig meget. For mig er det relevant, at det her signal, tingene har, at de signalerer det skal, samtidig med at prisen er optimeret i forhold til det produktets værdi, sådan at folk de virkelig får et helt stykke produkt. Det skal være nemt, det skal være logisk, det skal være til at overskue, det skal også skabe nogle spændinger, men det er stadig nogle spændinger sådan rent designmæssigt, som tager udgangspunkt i den her filosofi. Hvad er det, når man arbejder, som jeg gør, så hvad er det så, der inspirerer? Jeg tror på, at den største inspirationskilde, det er at være sammen med andre mennesker. Det er sådan den der tæthed, der opstår, når man samarbejder tæt med hinanden. Det er jo der, hvor de virkelig de kreative processer, de virkelig kører med 100 km i timen. Det er simpelthen en livsstil. Det er jo ikke noget, fordi jeg kunne ikke stoppe med at arbejde, fordi nu er klokken 4. Det foregår 24 timer i døgnet. Det der med at være tilfreds, og hvornår du er tilfreds, og sådan noget, det er jo i virkeligheden, når de her forskellige funktionaliteter, pris og designmæssige udtryk og sådan nogle ting, altså alt ligesom går op sådan, så er jeg tilfreds. Først er jeg tilfreds.